Hej, i dag vil jeg gerne præsentere jer for vores nyeste medlem af vores robotfamilie. Det er vores lille støvsugerrobot Seiko X1000. Ren støvsugerrobot, en arbejdsbredde på 37 cm. Den kan effektivt rengøre op til 250 kvadratmeter i timen, og den er velegnet til for kontor, restaurant, hoteller og butikker for eksempel. Den har en køretid på helt op til 6 timer på opladning. Og det smarte ved den, det er, at den er helt plug and play. Den har en ladestander, den kører over i, når den er færdig med sin opgave. Automatisk tilbage til ladestanderen. Det rigtig gode ved den, det er, at den er super nem at installere. Hvis man kigger på skærmen hernede, så har vi et programpunkt, der hedder Quick Mapping. Man trykker simpelthen bare på knappen. Så går den i gang med at mappe sig selv. Når den så har mappet sig selv, så er den klar til at køre, og der kan du dele den op i forskellige rengøringszoner, ligesom du også kan tidsindstille den, så den kan køre for eksempel kl. 6 om morgenen. Selve robotten er bygget op sådan, at den har en 3 liters opsamlingsbeholder til støv og snavs, som er super nem at tømme. Den har børstet og valser på nedenunder. Den kan også, man kan skifte kassetten og bare sætte en sugekassette på, hvor der sidder til gummilæpper her i stedet for. Du følger med maskinen, når man får den. Indbygget HEPA-filter. Så kan vi bede om at lige køre tilbage til ladestanderen også. Charging will start soon.